16 flygtninge på Tradium i Randers. Her er de ved at blive opkvalificeret til et job i den lokale industri. Jeg var til møde heroppe i Dansk Metal. Vi skulle have møde med jobcentret i et helt andet projekt, hvor vi så kom til at tale omkring de syriske flygtninge. Og hvor vi spurgte, om det kunne være en idé, at vi prøvede at lave et projekt med dem og få dem kompetenceafklaret. Er der nogen af dem, som nu er kommet, der har et baggrund inden for metal? Vi prøver at få et overblik over, hvem kunne være interesseret. Det gjorde vi i samarbejde med Jobcenter, Sprogcenter. Og så for at lave lidt mere jordnært, så tog vi med ud på en køretur i en bus, hvor de kom rundt på 3 lokale virksomheder. Vi fik snakket med direktører, HR og tillidsrepræsentanter. Og de kom så til slut op i Dansk Metal, hvor jeg fortalte lidt om vores danske arbejdsmarked, om vores danske model, overenskomstsystem osv. Projektet hedder Flygtninge i uddannelse og arbejde og handler om at skaffe kvalificeret arbejdskraft til industrivirksomhederne i Randers, samtidig med, at flygtningene bliver beskæftiget. Vi satte dem så i gang herovre på skolen. Jeg har lidt med skolen at gøre som næstformand. Og det er jo svært at se på de papirer, og hvad de har og hvad de siger. Så vi gav dem en svejser i hånden og noget værktøj, og så håber det bedste. Og ja, det er så gået, som det er gået. Nu er de så i gang med at tage noget svejse og metalarbejde, mens de samtidig får sprogskole. Det er jo så betyder, at vi har flyttet sprogskolen i samarbejde med kommunen heroppe på Tradium. Så det er så et mix mellem almindelige kursus og almindelig sprogundervisning, de er på nu. De kan faktisk meget af det håndværk, som vi kender til inden for metal. Og nu er det her meget inden for kan man sige, svejs og så videre. Og pladearbejde, og det må man jo sige, altså de er jo godt nok været vant til at arbejde med elektroder, nu bliver lidt teknisk, og hvor det skal de lige vende til den form for svejser, vi har heroppe, men de er fantastisk dygtige, og de har en gå-på-måde, som man sjældent ser, de vil det her, og kan også, og det de ikke kan, det vil de meget gerne lære, det er der slet ingen tvivl om. På Tradium møder flygtningene danskere og lærer på den måde en masse om dansk kultur og forholdene på det danske arbejdsmarked. Det er min opfattelse, at de føler sig meget mere inde i det danske system. De hører jo, hvad de andre snakker om. De er med hele vejen igennem, når der er frokost, når der er pauser og hvad nu der er at snakke. Der kommer virksomheder op og fortæller lidt om, hvad der foregår ude dagligt af en virksomhedsfolk. Og det er jeg sikker på, det er jo med til, at de får et indtryk af det danske arbejdsmarked, som er helt anderledes end det, de kommer fra. Altså, de kommer fra et sted, hvor der ikke er nogen aftaler, hvor alt skal forhandles hver eneste dag. Ikke? Her der kommer de op til et sted, hvor de har nogle overenskomster, nogle systemer, så de ved, når de kommer ud og skal arbejde, det er de i hvert fald fået at vide for os, hvad de rettigheder de har, og det er de meget tilpas med, det er jeg sikker på. Det er DI, Dansk Metal, Randers Kommune, Randers Sprogskole og Tradium, der står bag projektet. Der skal et godt lokalt samarbejde. Jeg har et godt samarbejde med de lokale arbejdsgivere, blandt andet ved lokal DI Sørensen, og hvis vi er enige om nogle ting, og det var vi i det tilfælde her, så snakker med jobcenterchef og borgmester, jamen så har jeg ikke oplevet nu, de er uenige, fordi det er jo så parterne, der kommer med en god idé, og så åbner alle dørene, så vi kan komme i gang, og så er det bare med at gå i gang, fordi der skal ikke gå jure og papirer i den. Det er mere at få det sat i gang med sammen. De skal jo i praktik nu, og indtil videre har vi 9 virksomheder, der har sagt ja til at tage. Og jeg håber da, når nu at vi kommer til den dag, hvor de nu skal ud, så har alle 16 en praktikaftale i en eller anden virksomhed her i området. Hvis blot 5 ud af de 16 flygtninge får arbejde og bliver selvforsørgende, løber projektet rundt økonomisk. Jamen, niveauet er lidt svært helt at vurdere nu, men som jeg kan se, så er de fleste af dem, de vil hurtigt kunne tage et svejscertifikat, eller i hvert fald komme op på niveau, så de kunne tage det. Det vil sige, at de kan komme ud til svejsejob ude i industrien. Men jeg tror også, at virksomhederne efterhånden finder ud af, at det her det er en nødvendighed for, at hvis de skal kunne have kvalificeret arbejdskraft fremadrettet, så er man også nødt til at være med i sådan nogle projekter her.